Hvorfor gik du på mig, Budi? Hvorfor? Hvorfor? Why are you looking at me? Er det god bil? Hvad? Er det god bil? Hvor er det her? Hvor er det? Hvad er det så? Okay, hvad er det? Ikke den der igen. Er det den igen? Åh nej. Altså. Der var ikke noget. Again. It sounds like it really likes to play. Jeg vil ikke se, du har 288. Er det? Nu kan du blive opdateret på dagens nyheder. Ui, det var så god. Fandt du? Nej. Ej, hvor er det sjovt. Er der mere? Er Budi, er der mere? Dronning Elisabeths mand gennem næsten 75 år døde her til. Ej, hvor er det god. Så er der en tilbage, hva? Nah, det kan du da selv gøre. Europas kendteste mænd. Den britiske prins Han blev født i 1921 som prins af Grækenland og Danmark. Hent den nu. Hent den. Så han har været der altid. Ui. Sådan, Budi. Op. Ja, der. Fik du. Sådan, hvor du går, du dygtig. Dygtig, lille dreng. Du dygtig. Yeah.